Pikachu! Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen spiller Pokémon Omega Ruby. Jeg fik sygt tæsk i sidste afsnit, altså sådan voldsomt tæsk. Jeg har lige levelet lidt op, ikke sådan vildt meget, men vores team ser lidt anderledes ud. Alle mine Pokémoner har bær og alt muligt snask, og ja, denne gang starter jeg med Morten ud, så Thomas ikke tager så meget skade. Så planen er, at vi skifter til Jan, som paralyserer den der store, irriterende ildfugl, og så forhåbentlig vinder vi. Så det. Yes. Tusind tak, fordi I ser med. Efterlad et like, og lad os se, om vi nok kan komme videre i den her historie nu. Ja. Jeg gider ikke se på, hvad du siger længere. Du skal bare have tæsk. Yes. Så som altid, hvis I godt kan lide den her serie, så please vær så venlig og del den med jeres venner. Fordi det betyder rigtig, rigtig meget, når jeg sidder her og prøver at optage så meget lækker Pokémons materiale som overhovedet muligt. Okay, der har vi Wailord. Yes, vi har en græs-type Pokémon lige her til dig. Jeg håber, at du er klar på at få lidt tisk her. Vi kører noget Mega Drain. Wow. What a gun. Ja, det var dog elendigt. Okay, det klarer vi sgu da meget godt. Burde vi tage Quick Attack? Nej, jeg vil gerne have fuld liv. Okay, så planen, fordi nu skifter han til hans dumme ild-Pokémon. Nu skifter vi til en Pokémon, der kan stunne den Pokémon, eller paralysere den i hvert fald. Det er planen. Switch Pokémon. Og når den er paralyseret, så prøver vi at skifte til Thomas, som rent faktisk er super effektiv mod den, fordi den er fighting og... den er fighting og ild. Så vi burde faktisk være super effektiv mod den med noget, hvor nogle af de ildangreb, vi har. Nu håber jeg virkelig, at det her det virker. Nej. Det virkede overhovedet ikke. Nå, men det er fantastisk. God start. Der, så heldige var vi ikke. Okay, så prøver vi altså Thomas alligevel. Okay, så det Thomas skal lige nu, det er forhåbentlig at få lov til at bruge Aircutter, som er et nyt angreb, vi har fået. Hvorfor i alverden vil du bruge det angreb? Kom nu. Åh, var det crit det der? Okay. Tak, Thomas. Tusind tak, Thomas. Det er også et væsentligt bedre angreb, end det vi havde før. Guxi vil gerne lære Swagger. Hvad gør Swagger? Swagger er et angreb, du user Confused Attacks. What? Er det noget værd? Ej, venner, vi beholder det, vi har i forvejen. Jeg kan ikke lide Confused så meget, faktisk. Okay, nu vinder vi det her 100p. Der er ikke noget tilbage. Jeg tror, vi vinder det hele nu. Leaf Blade. Okay, det her, nu går det vildt nemt lige pludselig. Det her er et sindssygt godt angreb. Fury Cutter virker som et virkelig, virkelig skød angreb, faktisk. Ja. Væk med det. Leaf Blade. Det glemmer vi lige, det andet der. Shroomish. Keep battling. Nu får den tæsk. Nu får de seriøst bank. Air Cutter. Oh, det er dejligt det her. Oh, how the tables have turned, my fair Brendan. Okay, udover at du har tæsket mig to gange. Det er sådan noget andet, ikke? Men det taler vi ikke så højt om. Og vi er lige paralyseret. Kom så, lille ven. Kom, Thomas. Du kan ikke være paralyseret mere. Det er simpelthen for dumt. Få lige nogle bær her. Kom så. Nej. Jamen, come on da. Okay, hvorfor i alverden vil kunne finde på at bruge det? Okay, kom. Thomas. Nej, Thomas. Tredje gang i streg. Nu må du eddermame stoppe. Det her, det kan ikke passe. Det kan simpelthen ikke passe. Kom så. Sidste gang. Kom nu, Thomas. Avoided the attack. Hvad er chancen? Der er 95% accuracy. Wow. Kom nu, Thomas. Og nu paralyseret. Hvad er chancen seriøst for, at det her sker? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, skal jeg virkelig se at skifte? Thomas, kom nu. Tag dig sammen.
Kom nu, Thomas. Kom nu, Thomas. Ja, tak. Hvor er det vigtigt. Hvad var det? 6 gange? Det ved jeg ikke. 6 gange. Hold nu op. Endelig. Kawaii levelet op. Nå, endelig fik vi ham. Så kan vi komme videre med det her. Wow, det var ikke dårligt. Jo, det var sygt dårligt. Undskyld, Brenton. Bare diss mig. Oh, hvad sker der nu? Wow, Guxi udvikler sig. Hvad bliver han egentlig til? Hvad? Jeg tror, jeg har set dens udvikling. Den ligner bare en større woofer. Det synes jeg, jeg kan huske. Men det gør ikke noget. Vi kan godt lide woofer. Større woofer er fint med mig. Mighty Hyena. Er det ikke det, den hedder? Jo. Mighty Hyena. Ikke Mighty Hyena, men Mighty Hyena. Nice. Fedt. Har vi flere, der udvikler sig? Nej, endelig. Shh, Natalie. Nå, hvornår fik du trænet din Pokémon op så godt? Det er ikke som om, at det er særlig overraskende dog. Altså, det ser ud som om, begge vores hold er rimelig smadret efter den kamp. Så lad mig lige hjælpe dig. Du har hjulpet mig før kamp, din hat. Og det her, det er til dig. Dowsing Machine, okay. Jeg kan ikke engang huske, hvordan man bruger den. Det er en dowsing machine. Du kan bruge den til at finde ting, som ikke er synlige, og den sensorer det, hvis man er tæt på. Sandheden er, at jeg startede med at bruge den, og jeg blev rimelig hooked ved at bruge den. Det er ret vanedannende. Men jeg anbefaler dig, at du giver den et forsøg. Pas på dog, du vil ikke være i stand til at snige dig hen på Pokémoner, mens du bruger den. Nå, jeg vil hellere se at komme afsted og undersøge det næste område. Jeg håber, at vi møder en masse Pokémoner, Natalie, og jeg håber også, du gør. Hvornår fik du en cykel? Jeg vil gerne have en cykel. Afsted med os. Endelig. Nå, lad os se, om vi kan finde nogle seje Pokémoner, imens vi går videre til næste by. Hey, det er en Minun. Den vil jeg faktisk gerne have. Jeg tror, jeg har Plusle i det andet spil. Quick Attack tror jeg ikke gør så meget skade. Det er måske ikke så godt, at den har taget så meget skade her. Skal vi prøve at kaste en Pokéball efter den bare, fordi at det kunne være, at det var nok. Kast lige en Pokéball. Vi har kun 4, og vi har også en Great Ball. Nå, lille Pokémon, kan du blive fanget? Ja, så fik vi den. Perfekt. Vi fik Pikachu Wannabe blå version. Så det er ret swag, det er jeg glad for. Thomas levelet op. Fantastisk. Og vores data er blevet addet til Pokédexet. Hvad har du her? Vi har Pikachu. Det er sådan en hippe Pokémon. Okay. Nej, vi sender den bare afsted til box 1. Fantastisk. Nå, så har vi den i området. Ja, vi har fanget 3 Pokémoner i det område. Ham gad jeg ikke at snakke med. Ikke flere træner. Vi vil bare gerne videre til næste by her. Okay, vi får lige en træner her. Han tror ikke på, at han nogensinde kan tabe, fordi han har forudset enhver possibel fremtid, fordi han er sådan en psychic gud. Han har en abra. Har vi noget, der er godt mod dem? Jeg tror bare, at Morten han rimelig badass her lige meget hvad. Leaf Blade er ret fedt. Det er et fysisk angreb, og abra har intet fysisk defense. Jeg tror, han har en del psykisk defense, har han en lille smule, men det er sådan en Pokémon, der bare gør nasser er hurtig, men hvis den ikke rammer, så er den lidt meget i problemer. Hov, nå, det havde været synd. Det havde været sjovt, hvis jeg havde set, hvad det var. Hov, har vi ting her? Vi skal lige have fat i dem her. Vi har fundet ud af, at bære er okay. Okay, så man får altid 2 bære, så kan man selvfølgelig plante det ene, så man får endnu flere bære. Bære. Jeg har optaget lidt mange afsnit i dag, så det er derfor, hvis min stemme begynder at blive lidt sjov, så er det simpelthen derfor. Hvad har vi herinde? Der er endnu en cykelrute. Seaside Cycling Road. Er der nogen af jer, der kunne give mig en cykel? Okay, har du en cykel til mig den her gang? Nej, de vil simpelthen ikke give mig en cykel. Okay, jeg kan faktisk ikke huske, hvor man får en cykel i det her spil, men jeg tror måske, det er senere. Morville City. Så det her, det er hovedet. Det er vist den største by i spillet. Wow, så det her, det er Morville by. Har du ser i hvert fald ud som om, du nyder byen, hva' Valley? Nå, hvad har du lyst til at lave? Har du lyst til at få en bid mad ved Morville City Food Court? Eller måske skulle vi tage og fikse dig en cykel, som er din helt egen hos Rydals cykler. Hvad synes du om det?
Jeg er sikker på, at, at motionen vil være godt for dit helbred. Nej tak, jeg har lyst til at gå ned til Pokémon gymmet med det samme. Hvad? Lad mig se, jeg er ret sikker på, at gymmet er... ja, det er lige hernede. Bare lige igennem den indre courtyard. Indre gård. Hvad? Hey, vent! Valley! Okay, så vi kan sikkert få fat i noget cykel-action her. Hey dame, har du en cykel til mig? Det kunne da være fedt med en cykel. Oh, der er en Pokéball lige der. Det var godt gemt. Den tror jeg ikke, jeg har fundet i mit Alpha Sapphire gennemspilningen der. Sweet! Og en lille ting der. Og en lille ting. Der er masser af cykler. Ja, yes, det har jeg set. Jeg kunne faktisk virkelig godt bruge en cykel, så dudes. Det er vist noget mad, det her. Det tror jeg ikke, vi kan bruge til noget. Hov, hvem der? Hey, dude. Hey, træner, er det den første gang, du er? Den her food court, den her madsted, er lidt underlyst. Så der er nogle regler, du bliver nødt til at følge, før du må lov til at spise. Jeg kommer her hele tiden, så du kan bare høre. Nummer 1, regel. Du bliver nødt til at placere din ordre ved disken. Og der er 3 ting på menuen her, så du kan bestille lige, hvad du har lyst til. Når du har bestilt, hvad du vil, så vil dem, der arbejder her, give dig en buzzer. Og nummer 2. Sid i en stol, når du venter for din mad. Det tager måske et stykke tid, før din bestilling er klar. Så vent endelig. Her er den vigtigste ting. Når du sidder og venter på din mad, så vil andre komme og kæmpe for at få din sædeplads. Du er nødt til at kæmpe tilbage, hvis du gerne vil spise det, du har bestilt. Nummer 3. Spis din mad. Når bosseren lyder, så kan du tage den mad, som du har bestilt. Okay. Nemt. Okay. Hvad med, du bestiller noget så? Og første gang, så skulle du... Okay. Stop med at snakke. Okay. Det er simpelthen et sted, hvor du kan træne. Okay. Jeg gider ikke træne. Så det her, det er et sted, man kan træne. Så når man bestiller noget mad, så kommer der nogle trænere. Fint. Det skal vi ikke bruge. Vi træner. Vi løber bare. Vi taber jo aldrig, når vi ikke husker at træne og sådan noget. Der er en cykelshop her. Er det her, vi får vores cykel? Er det cyklen her? Halløjsovs. Kan du give mig en cykel? Hey, hvad har vi her? Du må gerne kalde mig Rydal. Jeg er ejeren af cykelshoppen. Dine running shoes, de er forfærdeligt grimme. Kom du langt væk fra? Ja. Kom du helt fra Little Root? Hold da op. Det er jo sindssygt langt herfra. Hvis du havde en af mine cykler, så ville du kunne komme afsted hurtigt og nemt. Ja, altså, jeg vil gerne sige noget. Jeg vil bare give dig en cykel. Hey, vent lige et sekund. Jeg glemmer at fortælle, der er 2 forskellige slags cykler. Der er en markbike og en acrobike. Der er 2 forskellige cykler. Markbikes er for cyklister, som gerne vil have, at det går stærkt. Og acrobikes er for dem, der gerne vil have en teknisk oplevelse. Jeg er et rigtig sødt menneske, så du kan vælge lige for en, hvad for en du vil. Skal vi ikke have den hurtige? Vi vil gerne have den hurtige. Vi fik den hurtige cykel. Sådan er det. Hvis du har lyst til at bytte de 2 cykler ud, så kan du bare komme tilbage. Okay, så vi har fået en cykel. Så vi går ind i vores bag, fordi der er en ting, man kan gøre, sådan at man hurtigere kan få fat på sin cykel. Det er lidt ærgerligt, at man ikke kan binde flere, men sådan at se, jeg havde min rod sat til, som er den fiskestang, men det gider vi ikke, så vi register den her. Det, der så sker, det er, at man kan trykke Y herude, og så skulle man meget gerne få sin cykel frem. Så det gør man sådan. Oh, nej, den er registreret på den måde. Okay, der er måske lidt flere steder, end jeg troede. Yay! Ej, det her, jeg er fan. Oh, var det en shop, jeg kom til at køre ind i? Okay, det er midten af torvet her, og vi har et Pokémon Center lige her, som vi lige skal heale vores Pokémon op. Og så skal vi finde Pokémon Gymmet. Det er planen lige nu. Hvad har du her? De er healet op og klar til at køre videre. Perfekt. Hun håber på at se os igen. Vi håber ikke på at se dig igen. Ej, vi ser hende nok igen, fordi det her gym, det gør sikkert lidt nas. Hvor er det nu, gymmet er? Jeg tror, vi skal op igennem den her port. Det tror jeg, vi skal. Og så tror jeg, at gymmet kommer her et sted. Jeg tror, det her til venstre, det var der også. Der står Wally. Valley? Masser af Valley. Det har du til os. Onkel, altså jeg beder dig. Jeg vil så gerne udfordre den her gym og se, hvor meget stærkere jeg er blevet. Please, kan du ikke lade mig gøre det? Hey, vent lige lidt, Valley. Jeg er sikker på, at du er blevet ret stærkere siden sammen med dine Pokémon'er. Men tror du ikke, at det er
lidt for tidligt at hoppe... at det er lidt for tidligt at hoppe ind og udfordre Pokémon Gymmet. Og han nikker nej. Jeg presser mig altså ikke. Jeg er sikker på, at mig og min Rattles kan slå alle. Hey, Natalie. Rattles og jeg er blevet rigtig, rigtig meget stærkere, siden vi første mødtes. Jeg vil gerne bevise det over for dig og min onkel, Natalie. Please, hjælp mig en gang. Endnu en gang. Og vil du ikke godt have en kamp mod mig? Ja, ja. Mange tak, Natalie. Okay, her kører vi. Vi skal nok vinde det her, Rattles. Vi bliver nødt til at vinde. Okay, dude. Okay, vi skal lige se, om vi kan finde over ham her. Hvis der er flere dudes, som vi taber til, så bliver jeg lidt ked af det. Okay, Rattles, hvad har du til os? Jeg kan sætte en Rattles. Han har kun Rattles. Hvorfor har du ikke fanget flere Pokémoner? Hvad laver du, dude? Okay, græs mod græs. Jeg tror rimelig meget, han kommer til at tabe. Han er level 17. Okay. Er Pichute overhovedet godt mod græs? Okay, er den egentlig psychic? Det kan egentlig godt være, at den er en anden type, end jeg lige troede. Den er is, eller hvad? Den er beskyttet mod crits. Mm-hmm. Disarming voice. Så kan jeg sikkert ikke bruge det angreb mere, eller hvad? Ej, det er... Nå, det er det der fairy type angreb. Det kan godt være, at den slet ikke er det, jeg tror, den er. Lad mig lige prøve at bruge et leaf blade. Det kan godt være, at den er bare fairy. Står der... Fainted? Jamen, det havde nok bare været almindeligt. Er den is, eller hvad? Mærkelig Pokémon. I må lige hjælpe mig nede i kommentarfeltet, hvad for en slags Pokémon er det. Wow, du er virkelig stærk, Natalie. Det er sjovt, at det er en anden model, han har inde i kampen, i forhold til uden for kampen i det her spil. Jeg kan meget bedre lide grafikstilen i Sun and Moon. Onkel, jeg vil gerne tilbage til verden Turf. Natalie, tak. At være træner er ret hårdt, er det ikke det? Det er ikke nok kun at kæmpe med dine Pokémoner. Jeg kan ikke blive en rigtig træner. Ikke sådan, ikke rigtigt. Valle, der er ikke nogen grund til at være så lige så ked af det. Hvorfor prøver du ikke at blive stærkere fra nu af? Alt du skal gøre, det er at blive ved med at gro. Kom, lad os komme hjem af. Alle sammen venter på dig. Ja, onkel. Natalie. Jeg skal helt sikkert blive meget stærkere. Meget, meget stærkere. Jeg føler som om, jeg har lært en masse fra bare en enkelt kamp mod dig. Omkring mine begrænsninger og Rattles begrænsninger. Det er derfor, Natalie. Hvis det er all right, kunne jeg kalde dig min... hendes rival, vil jeg nok sige. Nævner mig. Lige meget. Undskyld. Det var ingenting. Bare glem, hvad jeg sagde. Farvel. Okay, han er en usikker lille gut. Det er okay. Det gik lige op for mig, at du må være den unge dame, som holdt øje med Valley, da han fangede hans Pokémon. Så det er på tide for mig at sige tak på Valleys vegne, fordi han er blevet så positiv omkring sin fremtid. Mange tak. Og her, tag det. Jeg vil gerne have, at du får det. Får den her ting som en slags tak. Oh, Rock Smash! Flere stenangreb. Det kan vi godt bruge. Selv hvis der er... forhindringer i din vej, så er jeg sikker på, at du vil være i stand til at smadre dem, især hvis du bruger Rock Smash. Okay, så mange af de der ting, vi kan huske tilbage i hulen der, det kan vi smadre nu. Nå, jeg smutter tilbage nu, men hvis du har tiden, så vil jeg gerne have, at du fløj forbi vores hjem i Verdanturf by. Jeg er sikker på, at Valley vil nyde det. Vi ses, hvis jeg ser frem til at ses. Okay, så vi er lige foran det her gym. Hvad står der på gymmet? Hvad kan de? Watson. Electrifying Man. Så det er strøm, Pokémons. Okay. Vi er ikke gode eller dårlige mod det. Det er sådan standard. Tusind tak, fordi I har set med. Efterlad et like, efterlad en kommentar. Og følg mig på Instagram og alt det der snask. Og så ses vi i næste afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.